Ja, velkommen til Mikkels chili-smagning. En fartali, vil du prøve? Ja, er det rigtigt? Det er jo sådan lidt, hvad kan man sige, det er jo ikke professionelt, det er jo sådan meget amatøragtigt. Det er laver nu. Det er jo ikke, du kan ikke chili. Jeg har fået chili på min pizza en gang, eller flere gange, og det er gået fint. Sådan. Og der skal bare masser på pizza. Ja. Men jeg har også, jeg skal også på toilet nogle timer efter. Jo, det skal vi alle sammen. Det skal vi alle sammen. Ja. Chili eller ej. Ja. Ikke? Det skal ud. Ja. Jeg dypper den i lidt vand, Så der er styr på den. Sådan der. Og hvad er det for en? Hvad er det så? Så skal jeg lige spidsen af. Nej. Nå, simpelthen heroppe. Deroppe, ja. Ja, sådan der. Og så er der en lille så kan jeg måske lige prøve at dufte. snack til senere. Ja. Jeg tror ikke, det kan duftes sådan noget. Nej. Men den skulle være forholdsvis stærk. Ja. Altså, Sådan en lille styrke ja. Det til 11 stykker. Ja. Men prøv ad. Den har i hvert fald fået lidt vand. Ja, der er styr på den. Ja, men har I mælk, hvis der... Ja, vi har mælk i køleskabet. Bliver der lige indtil videre, ikke? Ja, jeg prøver. Ja, så ser hvordan. Prøv der. Velkommen. Ja. Du vil ikke have det halv? Vi har også et toilet. Du vil ikke have det halv? Nej, ellers tak. Nej. Ja, skål. Skål. Ja. Men hvordan kan du beskrive det? Sådan. Nu? Jamen, jeg kan allerede nu sige, at det skulle ikke have gjort. Det her det ikke engang. Er den frugtig i smagen? Kan du smage enten sådan stærkt? Ej. Hvad så? Prøv at fortælle med ord. Gå ud, hvis du skal kaste op. Jamen det gør man ikke af den der. Ej, det er stærkt. Gå ud, Mikkel. Jeg skal have noget mælk nu. Skynd dig. Mælk. Hvad med snapsen? Snapsen Giv er mig også nu god. noget mælk. Skal jeg komme med et lille glas mælk til dig? Ja. Hej. Kæft. Skal du kaste op? Nej. Er du sikker? Ja. Jeg kommer med et glas rigtig mælk til dig, ikke det der sødt. Ej, Mikkel. Her. Skynd dig nu. Her. Skynd dig. Der skal være. Ej, hold kæft, det skulle ikke godt. Vil du runde af, Rasmus? Eller? Det ved jeg ikke. Hvor langt er vi? Er det ved at gå over nu? Er det over? Nej. Kan du mærke det? Altså, er det rigtigt, hvad de siger med ørerne? Jeg skal have mere mælk. Det er jo ikke gratis mælk. Mikkel, er du sikker på, at du skal kaste op? Ja. Ja. Hvad med snapsen? Jeg tror ikke, mælk det fjerner det der. Jeg skal have mere mælk. Kan du ondt i hovedet, eller hvad? Har du ondt i hovedet? Prøv at beskrive, hvad der sker. Brænder det? Ryster du? Sveder du? Nej. Lige at have mælk ind i munden. Så er det godt. Man kan du ikke prøve at beskrive, altså brænder det i halsen? Gør det ondt i hovedet? Det er som om du er med tabt. Det er meget lidt snaksaligt med omkring din... Mere mælk. Nå.
Men er det så noget, du skal have på pizzaen fremover? Jeg skal have mere mælk. Jamen altså, det er jo ikke gratis mælk. Hvor lang tid var det der? 5 minutter med, eller sådan noget. Jeg ved ikke. Mikkel, kan du prøve at beskrive, hvordan det går ondt? Hvordan det er ubehageligt? Kan du prøve at sige noget andet end mere mælk? Man kan jo få for meget mælk. Det slår maven i stykker. Kæft, det skulle jeg bare ikke have gjort det her. Gør det ondt i ørerne? Går det op i ørerne? Du bliver nødt til at forklare os for at dele oplevelsen med os andre. Skal vi tage snapsen? Det er da godt bare, det er godt der nu i hvert fald her. Jeg skal have lidt. Merry Christmas over i sofaen. Jeg er ved at dø. Nå. Skal vi prøve at snakke lidt om, hvordan det var? Ja, jeg skal have lidt. Det er lige så godt, hvad det er. Forklar. Beskriv. Så du bliver nødt til at sætte restriktioner på det mælk. Nu er der lukket for mælk. Nu må du lige... Nej, det kan jeg ikke, Rasmus. Så tager vi snapsen. Du kan så ikke beskrive det. Altså man kan sige, hver gang du beskriver noget, så får du mere mælk. Så vil jeg være der. Så er det vist. Ja. Skål, nej. Om vi andre kan skåle snapsen. Ja. Skål. Det er lige så godt, at når jeg slukker en brand, altså, så er der ild. Jeg skal have mere mælk. Nu. Mor, ved du hvad? Nej. Jeg skal... Rasmus. Sidste... Hvad siger du? Ja. Det er den sidste liter, den her. Giv ham nu det mælk. Nicolas morgen. Nej, ikke i morgen. I morgen kommer mor og morfar. Skal jeg se på film? Jeg synes, man kan fornemme lidt rødlig omkring næsen og omkring øjnene. Jeg er ved at aftage. Ja, når jeg drikker mælk, så går der lige et par sekunder, så kommer det igen. Du sveder overraskende lidt, vil jeg sige, i forhold til. Og det gjorde, så er det måske. Men hvorfor holder du ikke mælken inde i munden så? Ja, vil det ikke hjælpe, eller hvad? Så skal passe på med alt det mælk. Seriøst. Han har ikke engang drukket en liter. Det er bare ved. Hvorfor? Altså, jeg vil sige, videoen er allerede nu 9 minutter, så hvis du skal have en chance for, at nogen gider at se den, så skal du til at runde af nu. Så skal du altså til at få det bedre. Jeg vil sige, det er jo det. Du er nødt til at forklare. Lige give en hilsen eller forklare. Eller... Nu er det jo over. Jeg har ikke noget. Nu er det jo over. Er det forfærdeligt? Eller Ja. er det dejligt? Er det forfriskende? Smagte den lidt frugtig, sådan som en Carolina Reaper. Den er ikke lige så stærk, vel? Det er jo godt smag. Det er jo ikke verdens stærkeste. Nej. Så må du overreagere lidt. Bunden først. Jeg kommer til at lave bunden. Jeg prøver at tage noget kaffe også. Nu er jeg lagt her. Det skal jeg også. Er det mælk? Ja, det er mælk. Ja, det er mælk. Det er noget farligt nu. Jeg stiller ud igen. Nu må du komme der. Ja.
Du skal nok tage en chili mere, for lige at få styr på det mælk der. Ja, op i kælderen eller hvad. Men er det sådan en fejl? Ja. Men det er dem, der er inde i dekoraten, rigtigt, de er jo sådan lakeret eller sådan noget. Det er rigtig flot, Michael. Rigtig flot. Ja, men man kan jo ikke lave med det, hvis man vil. Men jeg synes, det er meget fint. Nej, det er ikke sidste gang. Ja, det er godt, det aldrig bliver. Det er jo godt. Jamen, jeg tror, vi... Nej. Mikkels Godt nytår. chilismagning over du. Så... Skal vi runde af med en skål i snaps alle sammen? Ikke snaps. Nej. Tillykke. Men nu, det går bedre nu. Ja, det er jo dejligt at høre. Det er altid noget, det går den vej. Ja, hvad siger I over i sofaen? Kan I sige god jul? Kan I sige god jul? God jul, Mikkel. God bedring, Mikkel, hed den. Ja. Jamen, skal vi have snapsen igen? Skål! Hvordan gør du det så, Mikkel? Skål da ikke. Nej, det ser jeg.